uanset hvad din dag bringer. Så start med en ny dag på Diablo. Come on, get up, get out and get moving. Come on, get up, get out and let's do it. Come on, get up, get out and start grooving. Jukling around to the sound of music. Og så blev klokken 8:04. Rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til en ny dag på Diablo. Lad mig bare advare, det er en af de her Tycho Brahe-dage, den her gamle astrolog, der jo altså forudsagde en række dage på kalenderåret, som vil være ekstra uheldige, og det er altså en af dem her i dag. Rent vejrmæssigt er der ikke det store hurra for, men i løbet af torsdagen skulle det altså blive godt vejr her på Sydfyn igen. Og med i studiet her har jeg nu Barnabsia Hafsavian. Sagde det rigtigt i dag? Ja, det gjorde du. Jeg kan også sige, at jeg har været så nervøs hele morgen, for at man kom til at sige det forkert. Og du har jo mange hatte på, blandt andet du er integrationsrådet, men du er altså i dag i forbindelse med International Børnefestival i Svendborg Borgerforening. Og det glæder vi os til at høre mere om lidt. Godmorgen og velkommen tak. Til. Tak for det. Og lad os lige starte med lidt musik først. Jeg skal lige høre, var du på Høje Bøge her i weekenden? Nej, desværre. Nej. Altså, det var min første Høje Bøge, og vejret var, der var en del tilbage at ønske, men hold nu op, en folkefest. Det var, du må komme med næste år. Ja, det skal jeg. Vi starter lige med musik først her. Det er Christoffer og Copenhagen Girls. Klokken er blevet 8:05. Godmorgen. Og nu slap jeg så godt afsted med at udtale dit navn før, så jeg vil ikke forsøge igen. Lad mig bare blive ved succesen fra før. Godmorgen og velkommen jo altså til Barnabsia Hafsavian. Og du er jo en del af integrationsrådet, og det var også her, man for 4 år siden fik den fremragende idé at holde en international børnefestival i Svendborg. Og det startede ude i det gamle gymnastikhus. Og det var måske en lidt sær ramme for sådan en kulturfestival, ikke? Ja, det var det. Så efter første år besluttede I, at selve ideen med at lave sådan en international børnefestival var god, men der skulle nogle andre rammer og nogle andre ting til. Præcis. Hvad var det så, I gjorde? Det var det, at vi tænkte bare, hvem er relevant til den her opgave. Og så vi tænkte Børne- og Unge Teater og Preben Birkholm. Og så vi gik ud og spørgte ham om det, og han sagde ja til det, at samarbejde med os. Og det var så dejligt. At vi i sidste 3 år, vi holdt International Børnefestival i Gulsalen i Borgforening. Og det har været fantastisk fest. Og det har været cirka omkring 120-150. Og så sidste år, det var omkring 180 faktisk borgere til stede med deres børn. Og det var en kæmpe stor oplevelse for alle. Og det hele må ud i en finale, hvor overskriften er, hvis børnene kan finde ud af at samarbejde, så kunne det være, at de voksne også kunne lære det. Det skal vi snakke lidt om med pointen med det. Men hvad kommer der til at ske på børnefestivalen, der jo er den 6. juni fra kl. 14-16 i Guldsalen i Borgerforeningen? Hvad er det, man kan opleve? Man kan opleve dans fra forskellige kulturer. Vi har tyrkisk grupper, vietnamesisk gruppe, som de skal danse dragedans. Og vi har... Ligesom altså, den der kinesisk inspirerede drage? Eller det præcis, som, ja, præcis. Ej, det har vi også haft sidste år, og de synes, kæmpe stor oplevelse for mange, fordi vi har aldrig set sådan en dragedans. Og vi har også skal opleve fra Sri Lanka, tamilerne, de skal danse en tamilsk dansk, og vi har selvfølgelig nogle unge piger, de skal danse hiphop. Ja. Og så i den her år, vi har snakket lidt med Preben om det, at det skal være noget dans og teater også ind i det. Så jeg synes, at de skal alle sammen komme og møde op, der de oplever en kæmpe stor fest og underholdning. Og det, der jo fortæller mig at bemærke, det er jo, at børn, de jo er meget mere åbne. Altså, de kigger mere på, hvad for nogle dansetrin de andre danser, end hvad for noget tøj de har på, og hvilket sprog de snakker. De går mere op i, men hvad er det, der virkelig sker, ikke? Ja, præcis. Børn, de er ligeglade, hvilken hudfarve de har, og hvordan de er. De er bare glade, at de skal komme og vise det, de kan. Og fordi de børn, jeg kender, de har øvet faktisk siden, nogle af dem, der 7-8 måneder siden, de har uge efter uge, de har gået øvet med nogle træner, og de er så glade, at bare komme og vise det. Og det er det, at altid jeg har fået tør i øjnene sidst på programmet, når de har danset fællesdans. De har kun 1 time samme dag at øve den her fællesdans, og det handler om 60-70 børn. Og de danser så flot, og de er ligeglade, de smiler til hinanden, og de er så gode med rutten og det hele. Og så bare, ja, man får gåsehud faktisk, at det er så flot i løbet af 1 time, de har simpelthen gjort det så godt. Og så jeg tænker også, nogle gange vi voksne også skal lære det.
at vi kan sagtens samarbejde med hinanden. Vi kan respektere hinanden, uanset hvor vi kommer fra, hvilken hudfarve vi har, og hvordan vi snakker. Jeg synes, det er rigtig, rigtig gode ting, at man skal lære børnene. Det er upassende i den stilling, jeg har. Jeg har ikke nogen spørgsmål. Jeg er bare enig. Jeg var fuldstændig enig. Lad os snakke videre lige lidt. Vi er klar til en ny dag. Og så er klokken blevet 21 minutter over 9. Og jeg har fortsat besøg af Banesha og der er Savian her i studiet fra International Børnefestival. Og det handler jo altså her til morgen. Og arrangementet, det er den 6. juni, og det er i Borgerforeningen i Guldsalen. Musik, dans og børneoptræden. Hvem er velkomne? Hvem er det for det her? Selvfølgelig den her målrettet børnefamilier. Men jeg tænker også, at bedsteforældrene må meget, meget velkommen tage med deres børn. Og også de andre folk, de må meget gerne komme. Altså også bedsteforældre, der ikke har nogen børn, må godt. Ja, det må de gerne komme, fordi det, jeg synes, det er så simpelthen så dejligt og frisk og musik og dans. Og det er så dejligt altid at se, at børn optræder. Så alle er velkommen. Og nu foregår det jo altså i den meget, meget smukke Guldsal i Borgerforeningen. Hvorfor er valget faldet lige præcis på den lokation? For der er mange steder her på Sydfyn, man kunne gøre det. Det er fordi, jeg synes først og fremmest, Guldsal er en meget, meget flot sal. Og der er plads til næsten 180, og det er også på grund af, at vi har samarbejdet med børne- og ungeteater, at vi tænkte bare, det kan være det her Guldsal, og så midt i byen, så folk kan gå byen, handle på tårt og handle grøntsager og hvad de har lyst til det, og så bagefter komme lige til festen efter det. Og så nævner du børne- og ungeteateret, hvor Preben Birkholm jo altså har en stor rolle med, og hvad er det sådan rent praktisk, han bidrager med til arrangementet? Han er stor for at ordne nogle ting med musikken, med lyd og alt det her børne, og så børnene skal danse en fællesdans til sidst. Ja. Og der står Preben også til det, at vælge en træner, som der skal danse med dem. Danselærer, som der skal danse med dem. Og også stå med de her praktiske ting og sende det til uavisen, reklamer, Diablo. Alle de her praktiske ting, som vi andre har været derinde meget travlt med, det står han. Og det handler om, er altså nu her den 6. juni til den internationale børnefestival, er, at det er en masse unger, der kommer og laver musik, dans og optrædende, og der er for eksempel kulturel dans, altså du har fortalt tyrkisk og tamilsk dansk, men også dans, men også to hiphopgrupper, der kommer. Og så til sidst er det altså planen, at alle så bliver sådan støbt sammen, de her mange Præcis. Børn, og laver en forestilling sammen alle sammen. Og du nævnte for mig det her med, at pointen er lidt, at når børnene kan lære arbejde sammen, så kunne vi voksne måske også lære det. Ja. Hvad er det, vi får ud af at have sådan et arrangement som det her? Den her arrangement, jeg synes, det lærer først og fremmest, at folk de kommer og møder hinanden. Det er også vores største mål, at trække folk ud. Undskyld. Trække folk ud af hjemmen. Fordi når det handler om ens børn, så folk kommer det. Det er lige meget, hvad det er, at komme og se deres børn. Og så er det også en god måde at møde andre familier her i Svendborg og snakke med hinanden, og på den måde, man kommer også i kontakt med de andre. Og så som jeg har, det har været altid min personlige mening, at det er nogle børn kan samarbejde med hinanden på tværs af kultur, på tværs af hudfarve og alt, så vi voksne også kan gøre det. Og det er det også vores mål, at holde en kæmpe stor kulturel fest her på Borgerforeningen, og familierne kan komme, og så de kan møde nye mennesker, nye familier. Og jeg synes jo, det er så ret ofte, når jeg er dig i studiet, så skal vi tale om noget andet end integrationsproblemer, men det er imod om dejlig og vellykket integration. Og hvis jeg lige må have lov at stikke lidt ned i dit privatliv, fordi at du har jo været en del år og har blandt andet været en del engageret i bibliotekerne, og du fortalte mig så i november lige før jul, der stod du og så var mænden job, som man jo siger på populært dansk, og så gik du bare ned og spurgte på Bobs og sagde, har I ikke brug for en frisk kvinde? Og så sagde de, nej, vi har bestemt ikke plads, men du var dårligt kommet. Du var faktisk stadig på vej hjem, da de ringede og sagde, jo, vi har plads alligevel. Og der arbejder du nu? Ja, det gør jeg. Og det viser jo altså det her med, at hvis man vil noget, så er det første, man skal, det er jo altså at spørge. Der kommer ikke nogen, der banker på døren. Præcis, præcis. Det skal man. Jeg er simpelthen så imponeret over dig. Jeg vil gerne lov at sige tak for besøget, og så jo altså minde om, det er den 6. juni International Børnefestival. Hvis man nu sidder nu, er det for sent at melde sig til, hvis man sidder og tænker, mine tvillinger, de har altså et show, der virkelig vil imponere. Ved du hvad, hvis de kan nå det at melde sig ind indtil på fredag, det må de meget gerne gøre det. Og så de kan gøre det på mit nummer, eller det er 61 39 61 63.
Og det ligger vi også lige på vores Facebook, så folk kan være med. Det var en fornøjelse, som altid havde deres studie. Jeg ønsker held og lykke. Og så hvis der sidder nogen, som kan et eller andet, så byd endelig ind og være med på det. Det er godt. Tak for det. Held og lykke med det. Ja, tak for det. Diablo!